Der er nok ikke mange af os, der ikke oplever det som en stor omvæltning at blive mor eller blive forældre. I dag der skal vi have en spændende og inspirerende samtale med en kreativ forretningskvinde. Hun har været i Løvens Hule i 2019, og så oplevede hun at have et ammeforløb, der blæste hende fuldstændig bagover dengang i 2013. Amningen fungerede ikke, og som det jo ofte er med de bedste idéer, så kommer de nogle gange ud af kriser, vi hver især har oplevet personligt. I dag der skal jeg have en samtale med Mette Neerup Mariager. Hun er stifter og CEO af That's Mine, som er et kæmpe dansk børnebrand, der er i mere end 20 lande i dag. Hun startede i sin tid med at lave knager til sin datters værelse, men noget af det, hun virkelig nørdede ned i, også på grund af sin egen historie, det er, hvordan kan man lave en ammepude, der rent faktisk gør det, som hun synes, en ammepude skulle kunne. Men Mette, velkommen til. Tusind tak. Jeg er så glad for, at du er her. Og som jeg også allerede fortalte nu her i introen, i den første tid med din datter, der opdagede du ret hurtigt, at det her med amning, det blev nok ikke rigtig let for jer. Hun kunne ikke rigtig lide at ligge der, når hun skulle amme. Og hvad var det egentlig for en oplevelse, og hvilke følelser sad du med dengang, at du havde en datter, der græd, når hun skulle amme, så ikke ville ligges til? Jeg tror, det hele startede, inden jeg gik i fødsel. Vi havde fået at vide, at jeg nok ville gå rigtig meget i stykker. Så jeg frygtede den her fødsel ret meget. Der var en operationsstue klar bagefter. Så det var som om, jeg ikke helt havde lyst til at gå i den her fødsel. Men jeg havde heller ikke lyst til at gå i kejsersnit. Så jeg tror, det startede allerede der med en usikker fødsel. Og da hun så kom, og der faktisk ikke skete noget, jeg gik ikke i stykker, jeg var okay, men min krop var stadigvæk ret rystet. Da jeg så skulle til at amme, så var det så, at mit nervesystem ikke helt slappede af. Alligevel, jeg var sådan meget opspændt, og var stadigvæk rigtig nervøs. Så jeg tror, at når fødslen var utryg, så sætter det lidt usikkerhed i en bagefter os. Så det startede allerede med, at man får at vide, at nej, det kan vi godt se, at den mælk er ikke helt løbet til, og måske vi skal prøve at give hende med kop, så hun får noget mad. Og så startede det allerede der med at blive super usikker. Okay, jeg kan ikke give mit barn mad, som jeg nu skal. Så det startede der. Noget af det, som vi jo ser igen og igen, det er det her med, at morens trivsel, og den fysiske tilstand kan jo have rigtig stor indvirkning på den første tid. Og vi skal selvfølgelig tale mere om, hvad du gjorde og så videre, men vil du prøve os forklare, hvordan oplever du det her med, at du inden fødslen var blevet varslet, at det her, det kom ikke til at formentlig at forløbe helt smertefrit. Var det noget, der var nødvendigt for dig at have med os, eller havde det egentlig været bedre ikke at komme fra start med de her følelser, når nu det gik godt? Jeg tror, at jeg måske ikke hellere ville have fundet ud af det bagefter. Det satte en stor frygt i at overhovedet skulle i gang med fødslen. Det var ikke noget, jeg så frem til. Selvfølgelig så jeg frem til, at hun kom ud og var i mine arme. Men det hele havde været et hårdt forløb med fertilitetsbehandling. Så jeg synes, jeg er blevet advaret ret meget i hele forløbet om at skulle blive mor. Der er de her bivirkninger ved fertilitetsbehandling, og du fødte også lidt før tid, og der er også de her, du lige skal, der var mange ting, man lige skal tage ind og evaluere på. Og nu er vi selvfølgelig også, vi er tilbage i 2013, og som vi talte om, inden at vi gik ind i studiet her og tændte mikrofonerne, det er, der er bare, min datter, hun er fra 2018, så der var allerede sket noget, men
viden, der er offentligt tilgængelig i dag, er jo meget mere massiv. Altså, vi deler så meget på sociale medier, Instagram, det er det her med sådan de traumatiske følelser, der nærmest skal være forbundet med et ammeforløb, der ikke lykkes, for eksempel. Eller fertilitetsbehandling er jo også en helt anden game i dag. Var der nogen, der ligesom var dit heppekor dengang, eller var du vitterligt overladt til en følelse af sådan, okay, det er noget af en opgave, jeg er i lige nu? Jeg tror, at min omgangskreds var meget, men det er noget, alle kvinder går igennem. Så selvfølgelig kan du det. Det skal bare overstås, og selvfølgelig så kommer det til at gå godt. Ja. Og jeg har været der, og det gik fint, og du skal bare gøre sådan her. Nå, okay. Ja, men det hjælper ikke rigtigt på de følelser, man ligesom havde inden. Så heppekor, det var nok mest sådan support fra min mand, at han holdt op, at du går igennem det her. Det er godt nok sejt. Altså både i fertilitetsbehandling og graviditeten og søvnløshed, og han synes jo, at kvinder er top seje, at vi gør det her. Og det hjalp jo heller ikke på hans samvittighed, at jeg skulle gennemgå en fertilitetsbehandling. Så han var rigtig god til at hjælpe mig igennem. Men udefra, det er jo noget, kvinder altid gør. Så det skal du bare igennem. Det skal nok gå. Og ved du hvad, hvor jeg synes, det er værdifuldt faktisk lige at få et lille glimt af historiens vingesus, fordi jeg ved godt, at jeg også er virkelig plantet i det. Jeg arbejder kun med forældre til babyer, men der er jo et bredere generelt set et helt andet mindset den dag i dag, og hvor jeg jo kan se effekterne, altså de negative effekter, konsekvenserne af, at det der med, at graviditet er bare sådan noget, der skal overstås, eller det er sådan noget, det har man jo altid gjort, det er helt naturligt. Jeg var jo selv enormt præget af den også, altså jeg arbejdede i en stor, rigtig god organisation på det tidspunkt, men min løsning på, at jeg godt vidste, at jeg ikke måtte løbe hurtigt, når jeg var gravid, det var jo bare, at jeg besluttede mig for at arbejde 10 timer om dagen, og så bare holde nogle pauser i løbet af dagen, hvor jeg sad og drak en kop te. Det var min løsning. Det var jo ikke, jeg overvejede ikke et sekund, at den der graviditet skulle have lov til at begrænse den adgang, mit arbejde havde til mig. Det var slet ikke en del af mit mindset dengang. Men hvis nu vi så spoler tilbage til, du sidder her, du har været igennem alt det her, du oplever formentlig både en form for lettelse, men også en traumatisk følelse over, at du havde forventet, at du kunne gå meget i stykker. Det skete ikke, og nu har du faktisk din datter i armene. Hvad er det så, du oplever her? Fordi lige det der, den kan jeg huske, at jeg tænkte en hel del over, inden jeg fødte. Okay, hvordan fungerer det her amning? Så hvad var det, du oplevede umiddelbart efter, der gjorde, at du begyndte at tænke sådan, er det sådan her, det skal være? Jeg blev faktisk på sygehuset i 6 dage. Mest af alt, fordi jeg var usikker. Og der var de faktisk ret gode til at gribe mig. Dengang var det ikke så vigtigt, at man skulle forlade matriklen eller sygehuset efter 3 timer. Så de så mig, og de vidste, at jeg havde haft et hårdt forløb med søvnløshed. Men de var også inde lige at tage Alba, så jeg kunne sove. Så når man lige pludselig vågner op på den der stue, og hun ikke er der, og vi vil bare lige lade dig sove, så bliver man også nervøs. Men jeg kan huske, da jeg kom hjem efter de 6 dage, så var jeg jo ligesom on my own. Og jeg prøver jo at lægge hende til, som jeg nu har lært. Jeg har en helt klassisk ammepude, sådan nyreformet ammepude, som nu hedder det sådan boomerang ammepude, eller hvad vi kalder det. Og hun havde ikke rigtig helt lyst sådan, til at ligge i min arm, men hendes nakke, sådan den vinkel, der er her ved albuen her, det brød hun sig ikke om. Og så vidste jeg ikke helt, hvordan jeg så skulle amme, hvis jeg ikke kunne have hende der. Det var ligesom det, jeg havde lært. Så jeg prøvede sådan at stable hende op med puder, og så hun ikke skulle ligge i min arm. Men det blev både varmt, og det blev besværligt, fordi puderne de gled væk, og hun havde det også meget med at gylpe, og når jeg så lagde hende ned, og alt det, jeg så lige havde fået i hende, det røg op igen, så følte jeg mig også sådan, nu har de siddet og kæmpet i en halv time med at få hende til at spise, og nu ligger det hele på gulvet igen, eller i sofaen. Så
Så det var ret frustrerende at sidde med de der følelser af, at man ikke kunne give sit barn mad. Og så var det, at jeg havde set en pige på Facebook måle, hvis man skulle supplere op med modermælkserstatning, så havde hun sat malertape på hendes mikroovn, så hun kunne sådan hele tiden skrive, hvor mange milliliter hun nu havde fået sit barn. Og det synes jeg var rigtig godt. Så det gjorde jeg. Så hele min mikroovn, det var et stort klistermærke. Og der stod, at kl. 14, der fik hun 30 milliliter, og så lavede jeg om aftenen et lig med et tegn, at så har hun fået så mange, og det kunne jeg godt se, det var alt for lidt. I forhold til, hvad man skulle. Så det blev sådan helt... man blev sgu lidt syg i hovedet. Faktisk. Jeg kigge på den mikroovn. Ja, det giver så god mening. Man får simpelthen hyperfokus på det. Ja. Og det er det her med en babys vægtkurve og mængden af mad, det er noget af det eneste, du ved, du skal have nogenlunde styr på, og det har du bare ikke styr på. Altså følelsen af afmagt jo egentlig, vi ved jo alle sammen, at næring er vigtig. Og du står her, din mikroovn er tapet ind i malertape, og der står, hvor mange milliliter hun har fået og alt det her. Og hvad gør du i den situation? Altså, hvad hjælp var der at hente? Eller går du på erstatning på det tidspunkt? Eller hvad er jeres vej i det? Jeg har jo fået at vide, at jeg skulle give hende mad hver 3. time døgnet rundt, hvor hun var en lille brud. Og så fik hun sin modermælkserstatning, så supplerede jeg med mit eget. De 20 milliliter, der så kom ud, jeg havde kæmpet en halv time med sådan en brystpumpe. Og til sidst var der bare ikke mere at hente. Så gik vi til flasken. Der var ikke... og så kunne manden så også hjælpe. Så det var okay. Det var okay, men det var stadigvæk en følelse af nederlag. For man får jo hele tiden at vide, at selvfølgelig er mælk meget bedre end modermælkserstatning. Jamen altså, det er jo hele den her sådan følelse af opgivenhed, og nogen oplever skam, nogen altså virkelig en følelse af sorg og tab, mens der er også kvinder, der aktivt vælger, at de kommer til at give flaske, og det har jeg også, altså et par af vores klienter netop det her, fordi de har haft et traumatisk ammeforløb tidligere, så de er sådan, det skal jeg bare ikke igennem igen. Men det sætter rigtig mange følelser i gang, men det er jo så også altid, som du siger, så kunne manden så hjælpe, og prøve at se lyset i det. Noget af det, Mette, som gør, at din ammehistorie er særligt relevant, det er egentlig ikke nødvendigvis historien i sig selv. Altså udover at jeg selvfølgelig virkelig gerne vil have fat i Albas 0-årige gamle nakke der, kan jeg godt mærke. Virkelig prøve at se, hvad der har været på spil, siden hun ikke kunne lide at ligge der, og er hun gylpet så meget alt det her. Men det kan vi ikke gøre noget ved nu. Men det er jo det her med, at du har stået i den her periode af dit liv. Udover at du har været i fertilitetsbehandling, du har så åbenbart også haft en traumatisk fødsel, vil jeg jo mene. Det vidste jeg faktisk ikke engang. Og så har du faktisk også stået i en situation, hvor at du er blevet nødt til at genopfinde dig selv arbejdsmæssigt, fordi du har været i en bilulykke og har slået din skulder, hvor at du ikke kan være frisør mere, som du ellers har været. Og det er noget af det, vi skal tale om nu, fordi der er så meget power i den historie, og der er så meget inspiration, fordi nogle gange, når livet vælter os på alle måder, så ender det jo faktisk med at være bare sådan en omdirigering, selvom det virkelig bare føles som om, man er blevet overtrumlet af en eller anden kæmpe damptrummel. Men jeg synes, vi skal prøve at tage os sådan med tilbage til den gang, hvor at du begynder at mærke, jeg skal finde ud af, hvad gør jeg? Min skulder kan ikke være frisør mere. Jeg kan ikke være frisør mere. Og så skal du til at finde på noget andet. Og du er jo et sindssygt kreativt menneske. Så vil du ikke nok fortælle mig, hvad det var, der foregik med nogle helt særlige knager, som jo faktisk er endt med at være hele indgangen til den her kæmpe virksomhed, du har lavet i dag? Det er jo en for andre ret vild historie, men det har jo bare været min starten på min rejse. Om jeg vil så gøre det igen i dag, tror jeg måske ikke helt. Fordi den er ret vild, den historie. I hvert fald den reaktion, jeg får fra andre, når jeg fortæller historien. Det er jo bare en del af mig.
Men jeg havde lidt en drøm om at starte en webshop med alle mulige andre brands. De produkter, de skulle jo købes ind. De skulle købes ind på en messe i København. Alba, hun har været et år. Det var sådan lige efter barslen. Hun havde faktisk lige fået en stemme, fordi grunden til, at mit firma i dag egentlig hedder That's Mine, det var fordi alt det Alba, hun elskede. Alt det, jeg ikke måtte, det hun bare sådan, det må du ikke tage, mor. Det er mit. That's mine, du ved. Og den følelse havde jeg egentlig lyst til at give andre, der købte produkt fra mig. Deres børn skulle også elske produktet lige så højt. Så jeg har udvalgt meget nøje produkter inde på den her messe, men blev sgu lidt misundelig på dem, der stod derinde. Fordi det var jo designerne bag det tøj, jeg købte, og jeg drømte lidt om at være på den anden side. Så jeg havde snittet og slebet og malet en knage til min datters værelse, og jeg viste en designer for et brand, jeg lige havde lagt ordre ved. Jeg viste ham den her knage, og han var bare sådan, det er for fedt. Det gør du nu, inden der er nogen, der tager den her idé. Og så var jeg sådan, jamen altså, messen er jo nu, og jeg kan jo ikke stå her, og hvad gør jeg så herfra? Så fik jeg at vide, at der om 8 dage var en messe i Herning, der hedder Formland. Så jeg skyndte mig jo hjem og snittede og sleb og malede, og den der maling, den var jo ikke engang noget tørre, før jeg hang den op på de der messevægge på Formland. Og så stod jeg der helt nøgen og uviden nærmest, vidste overhovedet ikke, hvad det vil sige at være lige pludselig producent af noget. Så jeg stod på messen og fik min første 11 kunder og var repræsenteret i 4 lande. Og kunderne havde jo mange spørgsmål som, har du packshots? Har den en stregkode? Har den en emballage? Og jeg var sådan, jamen. Og det var faktisk Annette fra Kids World, som der stillede de her spørgsmål, for hun ville gerne have knæerne ind. Men du var egentlig bare kommet med dine skønne knæer. Ja. Og jeg sagde, det ved jeg ikke noget om. Nej, den har ikke emballage. Du kan se knæerne på væggen. Men ved du hvad? Jeg skal nok løse det. Så jeg skulle hjem og finde ud af, hvad en stregkode var, og hvordan jeg lavede sådan en, jeg fik sat på min vare. Så det var egentlig sådan starten på That's Mine. Og derfra producerede vi jo, nu siger jeg jo vi, det var mig, 50.000 knæer ind over de næste par år. Det er fuldstændig vanvittigt. Det er også fordi, jeg ved, at du havde jo ikke fået stablet et eller andet stort produktionsapparat på benene, så du sad jo, som du sagde, når du kom ud til en fødselsdag, så havde du altid lige et par knæer med, så folk kunne sidde lige og slibe lidt, mens at Jeg havde en kasse knæer med under armen, og spurgte pænt, om de ikke havde lyst til at sidde og slibe et par knæer, mens vi alligevel sad udenfor, eller bryllupsdag i kælderen med min mand, fordi der var mange, der havde bestilt de her Alba-boghylder, jeg lavede dengang. Så jeg sleb bare derudad. Ja, og jeg synes, det er sådan en inspirerende historie, fordi jeg ved også, der er rigtig mange, der har den her følelse af, at når vi bliver forældre, eller det er en kæmpe omvæltning, og jeg ved, der er jo sindssygt mange, der skifter job efter at komme tilbage fra barsel, og det var jo på en eller anden måde ikke helt selvvalgt nødvendigvis for dig, fordi du skulle ud og genopfinde dig selv, men jeg har skiftet job efter min barsel nummer 1, og også relativt kort efter barsel nummer 2, og det er noget, som på en eller anden måde, folk får den der følelse af, sådan, er det her, jeg skal bruge min tid på, fordi nu har du lige pludselig også et barn derhjemme, som på en eller anden måde også, ligesom at du vil gerne lave ting, som hun sagde, det er mit til. Og det er bare super inspirerende. Men du tog jo faktisk skridtet videre, fordi da du så fandt ud af på et eller andet tidspunkt, jeg kan ikke lave flere knæer i døgnet nu, jeg bliver nødt til at gøre noget mere. Så gjorde det jo det, som jeg elsker, og som også er årsagen til, at jeg har lavet den her podcast, og sådan en forlomme, så alle andre slipper for at genopleve det samme, som andre har gjort. Men du gik jo faktisk ind, og på trods af, at du ikke er fysioterapeut eksempelvis, har du jo selv fortalt, du
altså kreativ kunstner, vil jeg mere kalde det. Du kan sy ting, du kan bygge ting, du kan tænke ting og skabe dem. Så har du lavet den her ammepude, som Mie, som jo er osteopaten her, hun har jo selv brugt den til sine børn. Det har jeg selvfølgelig ikke, for jeg er jo ikke lige så observant som hende, men hun har selvfølgelig været med fra start af. Og det er en, vi også har valgt at tage ind og sælge i klinikken, og det gør vi, fordi det er den ammepude, vi mener er den bedste på markedet. Fortæl mig lige, hvad var det, der foregik, og hvad er det for et behov, du føler, du har løst i markedet, og som vi jo også, altså, det kan vi jo se på alle vores klienter. Det er også den, de har, eller den, de gerne vil have. Da jeg ligesom fandt ud af, at jeg kunne maks slibe for 1 million kroner om året. Det var mit limit. Der var ikke flere timer i døgnet. Så kunne jeg godt se, at jeg blev nødt til at opfinde et produkt, som der var så relevant, som ligesom kunne tage den omsætning. Og det skulle være et produkt, jeg havde selv designet, men ikke et, hvor jeg hverken skulle sidde og sy, male eller putte klistermærker eller samle kasser til, fordi det ville ikke kunne vækste den forretning, jeg havde. Så stille og roligt så udvandede jeg de her knager og satte mig ned i hjørnet af en stald. Jeg arbejdede i en stald, altså jeg monterede jo vitterligt knagerne i snevejr, der sneen fyrede ind under stalddøren, og limen på knagerne ville ikke tørre, så jeg måtte tage knagerne med over i huset om natten, for at de kunne nå at tørre, så jeg kunne sende ud til kunderne næste morgen. Da jeg sad på det staldgulv, uden varme, og havde sådan en idé om, at jeg skulle hjælpe nogen derude med et produkt, jeg bare manglede under min barsel. Og jeg tænkte sådan, okay, hvad var den største udfordring for mig? Og det var 100% amningen. Jeg drømte om at lave et produkt, som ikke bare hjalp med amningen, men da jeg skulle sidde og amme Alba, der havde jeg en rigtig dårlig skulder. Og når jeg sad med den her nyreformede ammepude, så blev jeg ikke aflastet på min anden skulder. Så var jeg sådan, okay, der må kunne simpelthen blive opfundet en ammepude, hvor at den aflastede på begge skuldre. For man skal alligevel sidde der i ret mange timer og amme. Så jeg tænkte, den her ammepude, hvis den her nyreformede ammepude her, hvis den kunne forlænges på en eller anden måde, så den nåede sådan, så kunne det være, at den kunne gøre noget. Jeg havde også sad også tænkt på, at det var også ret hårdt for mig, det her med, at jeg havde endelig lige givet Alba mad, og det der mad, det kom op med det samme igen. Så det kunne også være fint, en ammepude, der ligesom støttede Alba på ryggen, så hun kunne sidde foran mig, og vi kunne kigge i hinandens øjne, og det ikke blev den der med, at hun sådan skulle ligge op af mig, og jeg skulle sådan dreje mit hoved, og kigge sådan ned på hende, for det var en rigtig dårlig stilling også. Så hvis jeg kunne have hende sådan foran mig, ville også være smart. Og så var det den her nakketræning. Hun synes, det var forfærdeligt at ligge fladt på et gulv. Hun ville gerne ligge en lille smule eleveret. Så jeg prøvede sådan at forbinde alle mulige udfordringer, jeg har haft, og det skulle et produkt ligesom kunne klare. Så jeg lavede den her ammepude, prøvede at putte kapokføl i, for jeg ville gerne have den så økologisk som overhovedet muligt, fordi det var guldklumper. Men den kom jo til at veje en 7-8 kilo, så altså, det tænkte jeg ikke var særlig smart, hvis det der barn først fik det over. Den stank også sur mælk, og man kunne ikke rigtig rengøre den. Og det skulle også ikke kun hjælpe på barnet, men også hjælpe på mor, så den skulle også kunne være nemt vaskes. Så det var også en vigtig faktor. Ja, der er mange ting, der skal spille sammen, for netop kapok, det lyder så hyggeligt, men det er det ikke i forhold nødvendigt, altså til noget, der skal kunne rengøres hyppigt. Nej, det er det virkelig ikke. Så det skal også være praktisk, fordi man kan heller ikke undvære den her ammepude. Så jeg forlængede armene på den her ammepude, lavede den sådan lidt måneformet, fandt ud af, at jeg husker bare tilbage til min egen barndom, at denne her sækkestol, jeg havde,
den omfavnede faktisk sådan hele min krop, når man ligesom sad i den, hvor sådan en polyester ikke gjorde det. Den gav ligesom ikke den der støtte, og det var lige præcis det, jeg havde brug for. Så jeg sprættede en sexstol op og prøvede at proppe dem ind i det her betræk. Mig og en praktikant havde klippet ud på det her gulv, og hun havde syet sammen. Og så legede vi lidt med den, og fandt faktisk frem til, at der var den. Ja. Det var produktet. Det ville jeg have drømt om, og jeg havde, da Alba var lille. Ja, og man kan nemlig binde den rundt om livet, så den kan også gå lidt, hvis man lige skal noget midtvejs, kan den gå lidt rundt med en, og så kan man sætte sig ned igen, og så er den der til at gribe. Samtidig med, at den kan også gøre det her, det var faktisk noget, det jeg ikke vidste, men jeg havde lige en snak med Mie om det, inden vi også gik i studiet, at hun anbefaler jo rigtig meget det her med, at netop i forhold til aflastningen og det her, man kan jo skifte armestilling ved næsten, altså man kan lade baby ligge, og så kan man lige glide den over til andet bryst, for eksempel, og gå over i tvillingen på den måde. Så det her med virkelig, altså ergonomisk for både baby og for mor, er der noget at hente i den her. Kan du huske den følelse, du stod med? Du har endelig fået lavet det her produkt, hvor du sådan, der var den. Det var det, jeg havde brug for. Men du har jo faktisk ikke selv kunne få glæden af den, fordi du skulle jo igennem det, du har været igennem, for at du kunne finde på det. Havde du en ambivalent følelse med det, eller var det bare sådan en følelse af, whatever, bare jeg kan hjælpe andre? Jeg tænkte snyd. At der er nogen, der får glæde af den. Det er jo klart, jeg vidste jo ikke, om de behov, jeg havde, om det var også noget, som andre sad med. Jeg tænkte ikke, at det var så fjern for andre, at man kan få ondt i skulderen, når man sidder 8 timer med en. Så der tænker jeg, at den vil helt sikkert hjælpe. Men jeg vidste jo ikke, om det var sådan en til en følelse, om andre også havde de her kampe. Den er faktisk lavet super egoistisk. Den er lavet til mit behov, selvom jeg faktisk ikke havde brug for den. Så lækkert, at andre har haft den følelse af, at det går de også igennem. Det kan den også. Den virker også på mig. Så det var jo heldigt, kan man sige. Det var heldigt, og nu er det jo selvfølgelig ikke alle, der lytter med, der kender sådan forretningshistorien bag den. Altså, ja, det er jo noget af det, jeg går meget op i, for jeg elsker jo, når kvinder, de får geniale idéer, og de faktisk formår at lave en forretning på den. Men det var jo den her ammepude, du også var i Løvens Hule med, og hvor du fik nogle ret gode investeringer med dig i datidens optik i hvert fald. Og du har jo solgt mange tusind af den her ammepude, både i Danmark, men også i resten af verden. Jeg ved, Mette, at det er blevet lidt sådan en... du driver en succesfuld virksomhed, vil jeg kalde den, hvor at I har en hel masse forskellige produkter, der er i mange lande, og alligevel så er det som om, du har bidt dig meget fast i det her med, vi er så mange kvinder, der på en eller anden måde skal igennem et ammeforløb, eller i hvert fald, vi føder et barn og skal tage stilling til vores ammeforløb. Og du kører ligesom sådan en sideløbende vendetta på, at det her, det er altså bare noget, vi skal have fokus på. Og du har fortalt det her med, at lige nu er du også i gang med noget samarbejde i for eksempel Indien, ved jeg, hvor der er noget kulturel forskel fra det, vi oplever i Danmark omkring amning. Kan du ikke lige prøve at sætte lidt ord på det her med, hvad er det med, altså hvorfor er det så vigtigt for dig, at det her fungerer, og folk de får en god oplevelse, kvinder får en god oplevelse med det? Altså nu er det jo meget early stages, men vi er i gang med at finde nogle samarbejdspartnere, der har samme vision, som vi har. Alle kvinder må simpelthen stå med nogle af de samme udfordringer, og det er jo lige meget, om vi er i Danmark, eller Sverige, eller Dubai, eller Kina, eller... Vi har været super seje i Danmark og normalisere amning. Der er stadigvæk nogen, der kæmper, og det er stadigvæk... Der er nogen, der stadigvæk er meget utrygge ved det, men at stå ved, at selvfølgelig må vi amme i offentligheden. Selvfølgelig må vi amme på en restaurant. Selvfølgelig må vi være der med vores baby, hvis de skal have mad. Men sådan er det bare ikke ude i verden. Så den partner, jeg drømmer om at samarbejde med, som jeg er i dialog med, har de præcis samme visioner. Det er faktisk en mand. Det er ret sejt. Ret sejt, at han er sådan
det der, du har gjort, og på den måde, du råbte op i Danmark, vi skal gøre det så vildt her. Altså. Så han er helt med ombord, at det her, det er vejen. Vi må godt være lidt provokerende. Også selv i et land, hvor man faktisk ikke viser så meget babs. Ja, præcis. Lad os vise noget babs. Lad os gøre os selv bemærket. Så vi krydser fingre for, at det kommer til at gå rigtig godt. Ja, for der er jo meget udvikling at gøre, fordi vi tror også, jeg har i hvert fald en tendens til at tro sådan, det kører for os, og vi er jo også godt kørende i Danmark, men stadigvæk kan du jo få skulende blikke, hvis du ammer på en café, for eksempel. Det ved jeg jo, at der er mange, der gør. Eller hvis du ammer dit barn lang tid også, eller altså over, lad os sige 2 år, selvom at WHO anbefaler jo amning i flere år, altså, så det burde jo vitterligt ikke være en ting. Jeg prøvede faktisk at med ammepuden at lave den her ammepude to go. Det er jo klart, at ammepuden fylder alligevel lidt, og den er måske ikke så smart at have med på en restaurant eller på en café. Så jeg lavede jo faktisk et produkt for også at kunne hjælpe dem på turen, der måske ikke lige har lyst til at vise, eller hvad man er usikker, eller baby får solen i øjnene. Eller, så jeg lavede en ammepude to go, så man lige kunne sådan trække på armen, og så ud af bagsiden, der er der ligesom sådan et klæde, hvor man lige kan bruge klædet enten til at, hvis der er gyld, eller lige lægge over skulderen, så man ligesom skærmer for barnet. Alba, hun blev meget distraheret af, når jeg prøvede at amme hende, at hvis der foregik noget, så hun ville gerne have ro omkring sig. Så lige sådan et lille dækken, om det så er til, hvis man er usikker og ikke har lyst til at vise frem, eller om det er bare et barnets behov, at der er lidt ro. Så jeg prøvede faktisk at dække det ind, men jeg tror faktisk ikke, vi har været gode nok i That's Mine til at formidle. Jeg synes stadigvæk, det er et vildt genialt produkt. Men det er faktisk bare ikke blevet særlig stort. Den Comfy Me hedder den. Men jeg synes stadigvæk, den er mega relevant. Jeg drømmer virkelig om, at der er flere, der får øjnene op for den, for jeg tror, den kan gøre en kæmpe forskel, ligesom ammepuden. Men det er som om, at den har stjålet den der fame. Ja, den store ammepude. Den har drevet med al opmærksomheden. Har du nogensinde overvejet at lave et specialbetræk til den, hvor der også var det der ligesom lille skyggeklæde i faktisk, altså til den store, sådan så når du sidder hjemme i haven og så videre, så kan du også vælge dit sommerbetræk, hvor der lige er sådan en lille skygge på. Kunne det sagtens være? Ja. Kunne det sagtens være? Vi kan sidde og brainstorme lidt efter. Hvad behov har vi mere her? Ja. Jamen, det er en dejlig, inspirerende historie. Det synes jeg virkelig, det er så dejligt. Og nu har vi har dem også kørende, både i klinikken, og Mie har jo også stadig sin det her med, men altså jeg lå jo også, jeg havde så, sorry med det, jeg var ikke oplyst nok, jeg havde en anden slags. Nej, det er godt nok. Ja, men hvad hedder det, hvor det der med at sove med en pude mellem benene, den der graviditetstid, men også efter, hvor man har lidt blødere led, der er det jo også fedt, fordi du kan binde den i enderne, så den bliver mere hård. Så du kan jo faktisk både lave en, der ikke er så stor, eller en ret stor pude med den, du kan bruge til det. Så det er en af dem der, hvor jeg er ret sikker på, at det er en af dem der, hvor manden beder om, at den flytter ud af sengen bagefter. Jeg tror faktisk, at det, jeg har oplevet, det er jo, at kvinderne bruger den i graviditeten. De bruger den, nogle gange er det ret dybt ind til sofaen, og så sidder man lidt fjollet med lænden, så de bruger den lidt som sådan en lændestøtte eller i sengen. De bruger den mellem benene, og så bliver baby født. De bruger den til amning. De bruger den til at holde baby en lille smule eleveret. Det her, som jeg snakkede om tidligere. Placere ammepuden foran dig, lige binde den sammen, men så har du en rigtig fin liggestol til baby. I kan have øjenkontakt, og baby kan lige være lidt eleveret, så maden lige når at synke helt ned, inden man bare lige vender vrangen ud på baby, skulle jeg til at sige. Ligger baby ned, og det hele det kommer op igen. Vi tog jo hele den her træn ryg, så vender du bare baby om, fordi den støtter ret godt med de her krøjerkugler, så den støtter rundt om hele babys, hedder det kår? Ja, det gør på det. En baby. Ja, det gør det. Og vi kører så endnu videre. Alba, min datter på 8, kunne ikke køre på køre selvferie overhovedet, uden den her ammepude. Den var bare perfekt at sove i bilen, så hun tog den med i bilen, og så lå hun der, og hun har stadigvæk sin ammepude. Min mand, han tog den fra sengen af, ikke min mand, men min kollegas mand tog den fra sengen af, og så tager han den med ind i sofaen, fordi han brugte den som sådan en nakkestøtte, så når han skulle ligge med sin telefon, eller ligge til fjernsyn,
Så jeg har bare hørt det der med, at den faktisk også bliver lidt overtaget af manden. Meget sjovt. Nå ja, okay, så kan den også få lov til at blive i sengen, den tid, man har brug for den. Præcis. Ja, jeg synes, jeg elsker historier som dem her, netop fordi, at det viser sådan drivkraft og passion. Ja. Der er jo også rigtig mange gode opfindelser, der netop, altså det er jo lavet på grund af et behov, man har haft. Ja. Sutteflasker også, der er lavet formet som et bryst, sådan så at manden også på en eller anden måde kan skabe den helt præcis samme tilknytning under flaskegivning og alle mulige forskellige ting. Hvis nu, at der sidder en anden forælder lige nu, der lytter til det her og tænker, wow, det lyder så fedt det her med at løse et behov, eller nogen, der føler, der mangler et eller andet. Kan du give sådan, altså et iværksætterråd? Fordi en ting er jo, at man får en idé. Det er jo ikke alle, der formår at få de idéer ud at leve. Hvad skal første skridt være, hvis du faktisk ønsker at prøve at arbejde dig videre i sådan en proces? Da jeg lavede ammepuden og tænkte, okay, den her er nailet. Den dækkede stort set alt, hvad jeg havde behov for. Så havde jeg havde desværre en oplevelse førhen, hvor et produkt, jeg havde brugt rigtig mange penge på, blev kopieret. Og jeg var bare ikke god nok til at få det ud. Så jeg tænkte, den her ammepude bliver jeg simpelthen nødt til at beskytte. Jeg bliver nødt til at få den vist et sted, hvor at der er så mange, der har set den, og der er så mange, der får et forhold til den, og forhåbentlig også et forhold til mig, fordi jeg stod der, og jeg fandt så ud af, at det var Løvens Hule, vejen jeg skulle gå. Der var jo 2 millioner mennesker, der sad og kiggede på den her ammepude, og jeg stod og præsenterede den, og de drømme, der var. Så jeg tror, at for mig, der handlede det om, at de skulle se, at den her ammepude, den kommer fra Mette, fra That's Mine. Fra en forælder til en forældre. Det er det, vi plejer at sige, at det er udviklet forældre, og vi laver det til forældre. Vi laver ikke bare et produkt for at lave et produkt, vi bare at sætte i verden. De skal have et reelt behov. Så ja, at få virkelig taget ejerskab og for den her ammepude, den skulle virkelig have en stemme. Så den ikke, jeg tænker godt, når man har lavet et godt produkt, og at de næste 5-7 container med ammepuder, inden de overhovedet nåede havnen i Danmark, jamen så var de allerede udsolgt. Så vil der ikke gå lang tid før, at der vil være en kopi på markedet. Og det har der også været. Men folk har bare så stor kærlighed til den her ammepude, og det er virkelig taknemmelig for, hvor mange takkebeskeder på Facebook og på Instagram og i mailen, og det er virkelig rørende, og at professionelle mennesker, som der har en reel uddannelse, sådan nogle seje, nogen som jer, ikke? Altså, at I kan stå inden for, at det, jeg har lavet, det er i orden. Så det er meget taknemmelig for, og det er jo det her produkt, jeg vil give allermest kærlighed til, fordi det er det, der ligger mig nærmest. Ja, det kan jeg godt forstå, og det er også der, altså, vi er jo bare en lille klinik, men det er jo også derfor, det er... Med en stor stemme. Med en stor stemme, tak skal du have. Men, og det er jo det, vi har jo ikke et kæmpe showroom overhovedet, vi har et venteværelse, hvor vi sælger ting, og derfor er det en af dem, vi har valgt. Og elsker jo bare, vi elsker, når der er sådan nogle powerhouses bag, fordi at det inspirerer, og det er noget af det vigtigste, for jeg synes, selvom at du har haft knager med rundt til fødselsdage, og bedt folk om at slibe, og alt det her, så kunne du lige så godt have gjort noget andet, der var meget lettere. Som du siger, du er ikke sikker på, at du vil gøre det igen, men vil du være med det? Det er jeg helt sikker på, at du vil. Du vil måske justere til med den erfaring, du har nu. Men jeg kan love dig for, hvis hele lortet blev lukket i morgen, så er jeg sikker på, at du var i gang igen om en måned og en dag, når du lige havde ligget i fosterstilling et stykke tid. Ja, du er sikkert ret. Det tror jeg. Der er noget andet, jeg ved, der bekymrer mange, der har lyst til at lave enten et karriereskifte, når de har små børn, eller blive selvstændige, eller hvad det nu skal være. Jeg har ved Gud også selv haft den. Jeg blev først selvstændig, da jeg havde 2 børn, og havde rigtig mange årsager til at blive det. Blandt andet, jeg skulle have frigivet noget tid, fordi min gamle mormor var rigtig syg, så jeg ville gerne have lov til at være sammen med hende det sidste halve år. Der var jeg nede og passe hende et par gange om ugen,
Og det kunne jeg bare se, hvis jeg havde mit fuldtidsjob, så ville jeg komme hver tredje lørdag, og det havde jeg bare ikke lyst til. Så det var ligesom det, der fik mig skubbet ud i det. Men hvis du ikke står med lige præcis et eller andet stort skub, vil du ikke bare prøve at fortælle, og det behøver ikke at være rosenrødt, men fortæl, du byggede det her. Det har så været efter barslen, at du for alvor er gået i gang. Så du har selvfølgelig ikke stået med en lille baby på armen. Men det er ikke nødvendigvis lettere, fordi baby er blevet til en tumling. Hvad gjorde du? Hvordan var din oplevelse af at starte virksomhed og bygge alt det her, mens Alba hun var lille? Og vel at mærke, det ved folk ikke, men du har også en mand, der er selvstændig. Det er jo næsten en podcast-episode for sig selv, fordi min iværksætterrejse er jo ret vanvittig. Nu er vi ikke sådan dykket helt ned i den, men vi lå jo hver morgen og kørte lige numsen af hinanden 2 biler ned til den samme bygning, min mand og jeg. Vi arbejdede under samme tag. Han lavede biler, jeg sad og slæbte knæer, han lavede solfilm og reklame, og han smed mig så væk, fordi at det var som om, at det der med at slibe knæer og solfilm med støv ikke sådan hang særlig godt sammen. Så da der var tilstrækkeligt nok reklamationer, så smed han mig ind i et andet lokale. Og så måtte jeg jo køre lidt før tid, for ligesom at skulle hente Alba, og jamen det som for os har det været ret normalt det her med, at okay, du tager puttechancen, og så er der en af os, der kører tilbage på arbejde. Men det var også svært sådan, hvis arbejde er det egentlig lige vigtigst lige nu. Og især når man sådan arbejdede under samme tag. Ja, den der forhandling om, hvem har de vigtigste møder i morgen, også når der er barns sygedag, den tror jeg, alle kender. Ja, så det var faktisk ret dejligt, da vi så rykkede ud der, hvor vi er nu, hvor at jeg bor nærmest på arbejdet. Vi har en lade, vi har renoveret. Den her lade, som jeg snakkede om tidligere, hvor der var sne inde, den har vi nu fået rigtig fin. Og der sidder jo medarbejdere i dag. Jeg skulle sige, kunne jeg alligevel ikke have alle jeres medarbejdere siddende med sne på fødderne? Så, nej. Altså, så hele sådan fortællingen om, hvad er det, der ligesom kan få en igennem at have et lille barn, og samtidig være i gang med at bygge noget, der kræver så meget passion og så meget tid. Hvordan får man det til at hænge sammen? Jeg ved det ikke. Men det er som om, at man bare gør det alligevel. Alba var med på arbejde. Alba var med på fotoshoot. Så var det hende, vi brugte på fotoshoot i noget tid. Ikke fordi hun kunne ligge på en ammepude, men vi havde jo også nogle andre produkter. Så det blev bare sådan en familieting og en familiekamp, at det her, det skulle vi gøre sammen. For mig var det sindssygt vigtigt, at når jeg brugte alligevel så meget tid på at arbejde, at det også gav mening på sigt. Tænk, hvis jeg kørte mit arbejde i sænk, eller firmaet gik konkurs, eller skulle lukke, eller jeg tog en dum beslutning, og jeg havde brugt så mange år af Albas liv på at... Det har ikke fordi, at mit arbejde har været vigtigere end Alba, men ja, det er noget, jeg virkelig har prioriteret. Det er noget, jeg virkelig havde brug for at skulle være en succes. Så vi fik det bare til at fungere. Jeg vil ikke engang sige, hvad andre de skulle gøre. Fordi jeg tror ikke nødvendigvis, at det, jeg har gjort, har været det rigtige. Så det er dybt ærligt. Der er nogle ting, jeg gerne vil have lavet om. Jeg har heller ikke fået et barn nummer 2. Altså, og nu sidder man her 11 år senere og har en. Skulle man have haft en nummer 2? Jeg havde sgu for travlt på arbejdet med at løse kriser og corona og nye medarbejdere og få en virksomhed til at køre rundt. Ja, det går bare hurtigt. Ja, det er nemlig, og det er nærmest, tror jeg, noget af den vigtigste læring, altså også er en historie som det her. Du har ret, så er der gået 11 år, og ja. I har jo også brugt rigtig meget energi på at få Alba i forbindelse med, at det har været fertilitetsbehandling. Og jeg kan godt forestille mig, at der ligger den her film over hele livet ved, at
Jeg er i gang med her at skabe en succes. Jeg er i gang med at udvikle. Det her må ikke gå galt. Jeg kender også godt presset det her med, at jeg ønsker at skabe noget, der gør vores familieliv bæredygtigt, og som sikrer os på en eller anden måde, også langsigtet. Og lige pludselig kan det faktisk godt ende med, at alt det, du arbejder for at skabe, altså det, man går glip af, mens man arbejder mod det. Men så det lyder selvfølgelig lidt som en omvendt pep-talk, kan man sige, men hvis man har den bevidsthed med, og netop hvis man ved, at altså, du kan jo bygge på mange forskellige måder, og nogle gange så tager tingene også bare længere tid. Du kunne jo også være fortsat med knæer et par år mere, og så hyret nogen til det ved jeg ikke, men altså, så kunne det nok ikke løbe rundt. Men i hvert fald de her refleksioner, vi kan gøre os efterfølgende, det er jo også der ligger en masse læring gemt. Jeg tror, at hvis jeg ikke skulle gennemgå en fertilitetsbehandling, så havde vi nok fået en nummer 2. Men det er det der med at tage valget om, okay, nu bruger vi lige tid. Normalt så bliver man jo normalt. Det er ret normalt at gå i fertilitetsbehandling i dag. Altså, men dengang for 13 år siden, 14 år siden, var det ikke helt så normalt. Men jeg tror på, at vi har haft et barn nummer 2, hvis det var noget, der var sket af sig selv. Fordi at ellers så skulle vi jo tage et reelt valg og sige, okay, nu holder vi lige pause for arbejdet og fokuserer på, at nu skal vi prøve at lave et barn nummer 2. Men den pause fra arbejdet kom bare ikke, fordi det blev bare lige slugt af noget andet, og okay, det er også fint nok til næste år. Og så, igen, så gik årene, og jeg blev større, og ja, og ved du hvad, hvis det havde kunne løse sig lige, du ved, med et kvarter i soveværelset en tilfældig aften, så kunne det være, det havde været lettere. Jeg tænker, det var sket i hvert fald. Men altså, ved du hvad, sådan er der så meget, og nu sidder du her i dag, hvor du sidder, og det du har gjort, ved jeg jo af erfaring, fordi jeg har mødt rigtig mange, der er på en eller anden måde sådan forbundet med dit produkt her, og det er også derfor, det er værd at snakke om, hvor du har gjort en kæmpe forskel for så mange armeforløb, mange skuldre, mange arme og mange babyer. Så hvis man nogle gange kan sidde tilbage med lidt en følelse af, okay, det kommer også til at fylde meget, så ved du i hvert fald med sikkerhed, at du har gjort en forskel i verden med det, du har skabt med din drivkraft. Det er dejligt. Det er dejligt. Her til allersidst, så vil jeg høre dig. Hvis nu vi lige fik mulighed for at parkere en tidsmaskine herude på gaden, du kunne hoppe ind i til dengang du blev mor. Hvad vil du så gerne sige til dig selv? Jeg tror, at jeg vil sige, at jeg ikke skal have så travlt med det næste, og måske være i nuet. Jeg havde meget travlt med sådan, hvor bliver det spændende at se hende, hun er 6 måneder gammel. Hvilket udtryk hun så har. Hvor bliver det spændende om et år, eller kan jeg vide, hvordan hun ser ud, når hun begynder i skole? Eller bliver hun god til matematik? Eller hvordan ser hun ud som teenager? Bliver hun sådan en smuk ung dame? Og du ved, hvad bliver hun for en? Så det er som om, jeg altid sådan har drømt om, du ved, jeg glæder mig til det her. Ligesom mænd. Jeg glæder mig til det her barn kan få noget at spille fodbold med mig. Du ved. Men der er altså de 6 år op til, måske. Så at nyde det lidt mere, fordi nu sidder man her med en 13-årig, snart 14-årig, der bare har lidt mere travlt med venner, og det er jo nu, jeg føler, at jeg har tid til at vil være sammen med hende, og hygge, og tage nogle snakke, og så de der putninger, det er der stadigvæk, og det insisterer jeg på, det kan jeg tage op til en time. Det er min tid med hende nu. Så jeg tror, at det der med ikke at have så travlt med det næste, og så, jeg ved godt, det kan være hårdt med de her små, og man måske glæder sig til at have lidt mere frihed, men lige pludselig så har man bare alt for meget frihed. Men ved du hvad, du aner ikke, hvor meget værdi det giver, fordi der er mange af dem, der lytter med, der netop ikke har sovet i et år, har jeg lyst til at sige. Og det her med at tænke, jeg kender det godt selv, at være fremskuende. Altså det kan virkelig skabe noget drive, men det kan jo også gøre, at man misser noget. Og nu stod du der med en teenager, og bare gerne vil have lov til at putte hende, og i min verden er det der med, at man prøver jo at undgå putningerne. Ja, præcis. Så det gør man ikke mere. Det gør man ikke mere. Mette, du skal have tusind tak, fordi du kom ind og delte din historie. Jeg håber, at den skaber både drivkraft eller inspiration, eller i hvert fald en følelse af, at folk de kan gøre
ting på deres måde, og ligesom det passer for dem. Så tak fordi du kom ind til mig i dag. Det var en fornøjelse. Tak for jer.